Jeg hedder Signe Fugtmann Sønderskov. Jeg har sammen med Gate 21 i projektet Effect for Buildings arbejdet på en ny model for energi- og renoveringsprojekter. Modellen hedder Multi-Service Contracting. Modellen sammentænker energieffektiviseringer, vedligehold, indeklimaforbedringer og driftoptimeringer, for på den måde at opnå øget værdi i sine bygningsforbedringer. Jeg vil nu dykke lidt ned i modellen og uddybe, hvordan den kan skabe værdi for jer. Multi-Service Contracting er sund fornuft sat på modelform. Det er formålene og målene, der definerer indholdet i vores projekter. Vi genbesøger vores mål og indhold i takt med, at vi bliver klogere på de fysiske forhold og de muligheder, vi har. Vi indtænker fastholdelse af effekten fra start i projektet til slut. Og vi sikrer, at de rette kompetencer er til stede i ens organisation. Vi ser ofte, at energibesparelser bliver brugt til at finansiere de øvrige energiforbedringer. Derved bliver indeklima, vedligehold og andre behov løst ud fra, hvad energibesparelsen kan finansiere. Og derved får vi ofte halvdårlige løsninger. Vi skal altså væk fra at se energibesparelser som et middel, og hen til at løse projektet ud fra de samlede behov og mål. Et eksempel kan være, at vi udskifter vinduerne finansieret via energibesparelserne. I praksis oplever vi en energiforbedring, og brugerne oplever, at der er mindre træk, nu hvor klimaskærmen er blevet tæt. Men samtidig oplever man en forringet luftkvalitet grundet et lavere luftskifte med risiko for fugtskader. Ved at fokusere på det enkelte tiltag med at skifte vinduerne i stedet for helheden, står man nu med et problem med manglende ventilation. Og skal overveje, om man vil acceptere et dårligt indeklima, eller man skal til at smide flere penge efter mekanisk ventilation. Modellen lægger op til, at vi kan have flere mål for et projekt. For eksempel et mål om, at skolerne skal sikre de bedste rammer for læring, et klimamål omkring reduktion af CO2 og et mål om, at tilstandsgraden i vores bygninger skal forbedres. Multi-Service Contracting lægger op til, at vi investerer tid i starten til at blive mere bevidste om vores mål og hvad det betyder i det konkrete projekt. Målsætningerne danner her efterfølgende ramme for vores projekt, og vi kan nu gå ud og kortlægge, hvad der skal til for at opnå dem. Dette er naturligvis en iterativ proces, hvor der skal være tid til at forventningsafstemme og prioritere, da der jo desværre aldrig bliver råd til det hele. Det er en central pointe i vores model, at vi justerer indholdet i takt med, at viden opbygges. Vi oplever, at der bliver investeret rigtig mange penge i projekter, hvor det efterfølgende er uklart, om man har opnået den ønskede effekt. Det er også sjældent tænkt ind i driftens arbejdsgange, og de har måske slet ikke værktøjen til at fastholde en eventuel effekt over tid. Multi-Service Contracting har fokus på, at vi indtænker fra start resultatmål, værktøj og proces. Det er vigtigt for, at vi kan følge op på effekten og fastholde den over tid. Så sensorer, målere og CTS-konfigurering, der er nødvendigt for at følge op på effekten, skal indtænkes helt fra programmering og frem til drift som en naturlig del af projektet. Det kræver mange kompetencer at løse et projekt med sammentænkte behov, og hvor vi ønsker at fastholde effekten over tid. I Multi-Service Contracting anbefaler vi derfor tidligere at inddrage både rådgivere, entreprenører, brugere og drift for at få alles perspektiver i spil, mens projektets mål og indhold fastlægges. Det kan være en fordel at entrere med en samarbejdspartner fra start, der kan levere alle ydelser lige fra kortlægning til overgangen til drift. Det giver mindre videnstab i processen og en bedre mulighed for at placere ansvaret. Det var grundtankerne i modellen Multi-Service Contracting. På Gate 21's hjemmeside finder du mere materiale. Her finder du både vejledninger og træningsmateriale. Du finder også den konkrete model og beskrivelse af de enkelte faser.